Hej, mit navn er Simon. Jeg er præst her i Åben Kirke og en af de ansvarlige for vores årlige Lift-konference. Til Lift 24, der samles vi under overskriften Tro på det. Lev med troværdighed og tal med frimodighed. For hvorfor tror du egentlig på det, du tror, og hvordan kommunikerer du bedst din tro til andre, både med troværdighed og med frimodighed? Det er det, vi samles om til årets Lift-konference her i Åben Kirke. Vi har inviteret fire kompetente talere til at hjælpe os til at få styr på den her fortælling om tro. De vil zoome ind på, hvad fylder tro overhovedet i menneskers liv? Hvordan kommunikerer vi om vores tro? Hvilke udfordringer kan der være ved det? Og hvordan skaber du og jeg bedst en troværdig fortælling om det, som vi tror på? Vi glæder os til at se dig til en god dag her i Åben Kirke, hvor vi også har plads til fællesskabet. Vi skal nyde det gode selskab, maden, vi skal have lovsang. Og det kommer til at være en dag, hvor vi også har tid til at have samtalen med hinanden. Vi glæder os til at se dig til Lift 24.